Hvad er det her for noget? Det der fucking dog water, det der. Yikes. Hvad sker der? Hvor fuck, der er kommet mange pakker, mand. Udvalgt. Hvad fanden er det? Sæson 1. Guldpakker, promopakker. Jeg har ikke engang fået de der. Hvordan får man de FIFA points der for Ultimate Edition? Jeg har ikke engang fået. Fuck, det er skrald. Du er så dum. Er det ikke fucking dog water, det der? Draft på lidt. Hvorfor fanden kan jeg ikke sælge dem? Har jeg ikke lige givet 2.000 FIFA points, for jeg så ikke kan sælge nogle spillere? Det giver da absolut ingen mening. Du dog water dejlige test. Det er sygt frist. Den er straight scam, den pakke fuldstændig. Joaku. Må vi se dit hold, det er lidt trash. Altså, jeg ved sgu ikke, om vi skal have nogle folk til at sende mig et hold, jeg skal handle eller et eller andet. Jeg føler, det er sådan lidt random, det hold, jeg har nu. På en pakke event, så du får goated ting. Hvorfor har du købt så mange 4 points? Fordi det er pay to win. Ekstremt. Pisspiller, det her. Bro is so unlocked. Jamen, jeg ved ikke, hvad der sker, altså. Jeg har kraftet mindre held i det her. Næste pack, packer du speed. Sui. Så er det bare kviksalkort, dem her, eller hvad? Chat, hvordan får man de der Ultimate Team FIFA points der? Nej, ikke Ultimate Team, Ultimate Edition. Jeg købte en Ultimate Edition, der er pre-order. Men der, dem har jeg sgu da ikke fået FIFA points for. Nogen ved, hvordan man får dem. Har folk bare fået dem automatisk, eller hvad? For jeg har ikke fået dem. De der 100k pakker er trash. Fuldstændig. Jeg mag folk lige sige, at de er dog water, dem der. Men fordi man skal... Det er kun fordi, de er non-tradable. Er det godt, det der? Nej, altså... Fuck, hvor er det, jeg spilder penge, det her. Er det godt, det der? Der er sikkert ikke engang. Det er godt, man kan lære unge børn om gambling i en tidlig alder. Prøv at se, chat. Jeg åbner pakker, så I ikke behøver. Så kan I se, hvor dumt det er. Du har fået 3 lånespillere. Bro, hvem f*** leaser sine f***ing fodboldspillere, mand? Der er sgu ikke noget fedt, hvis man ikke ejer dem. Pengene er spildt, da du købte points, true. Men Mark, har du ikke sådan holdt sådan noget par millioner eller sådan noget? Var det lige som en barbe? 5 mil, mand. Hvordan f*** har du fået så meget? Jeg har spillet 4-3, men er der ikke nogen danske streamer, som har smag på, altså spille nu Warzone? Jeg prøvede at spille Warzone i går, og det er fucking... Han ser god, ham der. Og manden ligger afsted i 6. division. Booba this and booba that. Ja, de skal stadig med, at der er Antisem guf. Det er fandme hele 100, mand. Skal jeg prøve at se her, chat? Jeg har faktisk fået Antisem hjem i rødt. Det er altså lidt småfrækt i rødt, synes jeg. Og lige sådan en trus her. Tag det på. Antisem kvindeundertøjet er det bedst sælgende merch, jeg har. Og jeg har det lidt ambivalent med det. Altså, det går godt i firmaet, men på hvilken bekostning? Enten så er I super sus, eller så er I rigtig gode ved jeres kærester. Jeg tænker, nummer 2 er ret urealistisk, for der er ikke nogen af jer, der nogensinde kunne finde på at snakke med en kvinde over jeres mor. Fordi statistisk set, så bruger kvinder 4 gange flere penge på online shopping end mænd. Og jeg har cirka sådan en 80-20 fordeling af kvinder og mænd, som sidder og ser min content og sådan der. Så det passer med, at kvinderne køber nogenlunde den samme mængde som drengene, selvom de er en betydelig mindre flok. Til det altid har jeg til kassedamen. Så man forhåbentlig skulle der gerne komme med en jul. Så lige sidst, ja, det er en small det her, så jeg ved sgu ikke helt, om jeg kan passe den. Hell yeah! Jax. Altså, no cap, den sidder godt. You might not like it, but this is what peak male physique looks like. Hvor meget for at sidde den påklædning resten af streamen? I hvert fald op på 800 subs, det er helt sikkert. Man kan godt være lidt billig, når man har det tøj her på, chat. Det føler jeg. Når man ikke kan finde en kvinde, der vil reklamere for sig. Jo. Jeg har en veninde, der skal hente noget af det i dag, og så har jeg en anden veninde, der skal give noget her for at have noget, her i morgen. Det var kussen. Altså, jeg lover det, så godt ud på chicks. Men chat, det er faktisk lige noget, vi skal høre engang her, fordi det er faktisk en produktion. Den har en produktionsfejl, den her. Fordi normalt så har Antisimp, de har logoet sådan hele vejen rundt om. På den her måde, en eller anden fucking mærkelig grund, så har firmaet, der har lavet dem, de har kun husket at smide det foran her. Så det her, det er faktisk en produktionsfejl, der har lavet den her. Men selve kvaliteten og sådan noget der, den holder, som den skal. Jeg synes faktisk, når jeg ser det i virkeligheden, så fungerer det faktisk fint nok, men det var ikke rigtig det, jeg bestilte. Der skulle det gerne være det hele vejen henover. Stones for Manchester City. God trus. Nu bliver det hot. Oh! Det må være godt, det der. Please. Er det ikke godt? Kante! Er det godt? Han er quicksælger for 9k, mand. Hvad mener du? Åh, 190.000! Og så lige Dolberg der. My guy. Kansten W. Ja, nu har vi da lidt luck i de pakker her. Hvad man sagde? I smelly very bad. Det er gang med at spille, så du kan øve dem, ja. Jeg ved ikke, om vi bare skal køre med det hold, vi har. Det er jo sådan delvist tysk og engelsk. Vil jeg ikke godt kunne smide ham der, Kante ind? Men ikke passe rimelig fint der. Så skulle jeg smide mænd der. Du skal skide i bukserne, hvis jeg mødte dit hold. Hvorfor? Vil jeg ikke godt kunne smide kant den her? Vil det ikke give fin mening? Så skal jeg lige have en position. Du har Pope på mål. Klart, jeg bliver bange. Er han god, eller hvad? Lige sælge alt og lave et nyt hold. Det kan godt betale sig, eller hvad? Werner er bedre end det andet greb, du har lige nu. Kan jeg også smide Werner? Det kan slet ikke mene, at smide Werner, opgør det? Tag mig bare. Jamen, det er sgu da sådan en lånespiller. Men er det ikke bedre, at vi tjekker... Vi finder et godt hold, vi gerne vil lave, og så ser om vi... Fordi vi har højst sandsynligt nogle... Vi kan jo godt bygge et hold ud for de spillere, vi allerede har jo. Sådan finde 3-4 spillere, vi gerne vil blive ved med at have. Selv holdet skal få... Altså, chat, vil det ikke give mening, og så beholde nogle af de spillere, jeg har, der er gode, og så lave et hold ud for det? Det vil det give bedre mening.
Det gør ikke noget mening at sælge alt igen, for jeg kommer højst sandsynligt til at købe en af de spillere igen, kunne jeg næsten forestille mig. Jeg har forholdsvis mange gode spillere jo. De er sådan bare lidt fordelt lidt sjovt, selv at købe de bulandsholder til meter. De pakker her, det er dog water, mand. Nu prøver vi lige at lege med det hold her. Lad os prøve. Ikke så stærkt defense, dog. Har jeg ikke det? Det var sgu da mærkeligt, fordi jeg synes også, at min modspiller får lov til at løbe lige igennem. Får man ikke lov til at se spillerne mere? Når det er hans spiller, eller hvad? Messi! Boy, what the hell, boy. Jeg spiller sgu da på en måde PlayStation, ikke? Nej, jeg spiller også PlayStation selv. Så sidder jeg spiller crossplay. Gør jeg selvfølgelig ikke. Ja. Okay, okay, så er det der, så er det der, så er det der. Lubemanden lige over, ikke også? Kæft, der er en ludermand lige fuldstændig, mand. Det prøvede jeg lige igen, det gik ikke så godt. Kæft, mand. Oj. What the hell, boy? Hvad mener du, Messi? Du kunne da sgu da f***ing stoppe og krasse, mand. Gamle mand. Kræft, at man skulle også have skiftet gebis, eller hvad? Kæft, du skal da på et plejehjem, de gamle swing, mand. Nej, det går helt galt her. Det var da også bare en rigtig god stikning, det der sagde ingen nogensinde. Hvorfor er så pis? Jeg skal bare hamre bolden væk, for det kan da ikke betale sig. Jeg står og leger med den op i... Er der delay på lyden? Det gik da meget hurtigt i den forkerte retning i det game her. Det er sgu da også et åndssvagt hold, han har ham her. Roman har lige scoret 3 mål på sådan 5 minutter. Og den der in-game tid. Det skal du score på den der, mand! Hvorfor er det her sådan nogle f***ing midges til at spille fodbold, mand? Hafted, mand. Nej. Altså, jeg synes godt nok, han spiller de her gode boldkontrol. Altså, hvad er det? Han er da alt for god, ham her. Altså, hvad er det, der sker for folk nede i 10. division, mand? Hvad sker der? For der er jo ikke noget skill gap i det f***ing spil her. Der er kraftedeme bedre SBMM i fucking Warzone. Så han er alt for tryer der, men han er sgu da ikke Division 10-spiller, mand. Fuck, jeg har hende. Alle Canvallo senere, det går da ud fra, alle kan. Det er bare ikke sjovt at få så meget tæsk her hver gang, altså. Det får jeg ikke noget ud af. Hvorfor er det folk, de er så en god til det spil her. Vi starter endda godt ud med at få et stabilt mål, men så har man kommet vejen og owner, og vi kan ikke gøre en skid. Den er bare skøjt rundt med min spiller, mand. Damedommer. Omega chick. Hvorfor er der ikke nogen dårlige spillere i det spil her? Han er faktisk cracked. Jamen chat, jeg sidder og spiller 10. division her. Alle jeg møder det spil her er så f***ing sindssygt, det giver ingen mening. Hvorfor er det ikke det, Mark er der i 5. division, mand? Han er sgu da rimelig cracked. Hvorfor er der sådan en cracked-spiller her også nede i 5. division her? Jeg står bare og fumler med bolden, mand. Tag fandme sis! Nicely cut out. Hvorfor, altså, chat, hvad er det, jeg gør galt der? Forklar mig, hvorfor det er, at den spiller til modstanderen. Altså, er det fordi, jeg sidder og trykker et eller andet helt forkert, eller hvad? Igen. Poor pass. An incisive pass. Oh, good work by the keeper. Sønder kommer til at få smadret. I Valo i dag, eller hvad? Who's going to get on the end of it? Hvis du kan spille med tre spillere, der står i vejen. De står der ikke i vejen. Det er bare, han spiller dem bare, der er klogere end mine. Prøv at se det der. Jeg vil have kraftet med NFL i stedet for, mand. Det er bedre fodbold. Nej! Jeg kan ikke engang se, at en spiller løber ud, jo, altså. Afleveringen er nerfet. Det er derfor, de ligger så dårligt. De skal times være præcis på din analog. Det er jo nede, at de bliver nerfet så meget, jo. Det gør jo, at folk, der er pissed, de er jo endnu dårligere nu. Sounds like a skill issue to me. 100%. Jeg er jo f***ing pissed til FIFA, men det er jo ikke sjovt at spille et spil, man bare får tæsk i.